Ja, så får man sgu lige lyst til sådan noget ud i skoven, ting-agtigt, tæt på, eller... Ja, kan vi ikke kalde det for byskov? Her er en masse, der er røget ned og faldet der, blæst lidt. Men der har man sørme fældet et træ. Her er jo 20 af dem, og der er rigtig mange, så... Det her, det er aldrig tilbage. Jeg ser ikke en gammel stamme her. Men jeg synes, det er vigtigt. Fordi prøv at se her, altså alt det der trådløse og alle de mennesker, der har løbet rundt herovre det ene og det andet. Og her har vi også en. Ups, så blev det fældet. Så var det slut. Og lige en lille bandit der. Hvis nogen af jer nåede at se det. En lille fantastisk rødkæld, tror jeg det var. Men det er et stort indhug. Jeg ved ikke, om de planter nye, men... Prøver vi lige at køre derned. Jo, oh, den er også røget der. Lige på sengen her. Der. Den er lige så flot og fin som den der. Så. Så vi er på ekspedition. Og mens jeg lige har det der angående ekspedition, så kommer jeg sådan til at tænke på... jeg vil egentlig gerne have sådan en Finlands ekspedition. Og mange af jer har sikkert opdaget, at Danmarks Radio, de er sådan lidt bagudvendt, eller hvad det hedder. Nå, bagud er de nok. Men de har ikke rigtig haft nogen sådan ordentlig ekspedition og noget ordentligt dokumentar. Men det tænker jeg faktisk på, at det kunne vi da være den behjælpelige med. Jeg har nemlig en god idé til at kunne tage op til Finland. Jeg har drøftet med et besøg allerede, men jeg synes, at det er værd. Nå, nu kan vi se her. Jeg tror lige, jeg holder her lidt. Sådan der, så kan jeg nemlig zoome ind. I kan få det med her. Sådan. Der kan vi altså se træfældningsarbejderen, kan vi godt. Altså lige nu, så er han jo bare krankfører, eller hvad det hedder, ikke? Slapper helt af. Jeg har prøvet det før. Ja. Det er vi ikke i tvivl om, så... Men alle de her dejlige træer, der er ja, de er ved at forlade livet. Du kan se, hvor blev han af, den der. Det er lige det der med, når det er håndholdt og holdt det stille. Jeg kan godt være, at jeg efterhånden vil se efter et nyt stativ nu, hvor... her Morten Wilder for at bryde igennem har sådan et smart et, som han nu har. Det må jeg lige finde ud af at få det til at fungere. Ellers så kunne jeg værre så vel godt bruge sådan en stor, hvad hedder det? Nogle kalder det for en gorillafod, og andre de kalder det for et eller andet. Men sådan noget, den har vist sådan tre ben eller sådan noget. En tribu et eller andet. Sådan en af de store kunne jeg godt bruge. Så hvis der er nogen, der har sådan en til i overskud, så... ja, altså, så et eller andet, hvad ved jeg. Lad os mødes. Jeg kan bruge den. Ja. Fordi så vil det hele være sådan lidt mere stædigt og ikke rystende, og så vil det være nogle fede bødler. Det er ingen tvivl om. Vi trækker os tilbage. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan få det med herovre på den anden side, hvor der er blæk. Det kan da være, der er nogen af dem, der har noget at sige. Har du noget at sige? Har du noget på hjertet? Hvordan står det ellers til derude? Kan man holde varmen? Og hjælper man hinanden, husker man at give lidt frem? Eller er det kun hånden eller absolut intet? Sådan. Fantastiske træer, det her. Det er også det, der er dejligt, at der stadigvæk er noget grønt. Og at man fremadrettet sørger for, at nu er de jo ved at være så gamle, dem der er der. Vi kan se her.
fald have dem på lov til at gøre deres arbejde ordentligt, i stedet for at man bare skal følge sådan et åndssvagt A4 lamineret tingeling blank blank med et rødt kryds. Fordi det er trods alt nogen, der har arbejdet, har været 40-50 år og brugt det meste af deres liv i Fælleparken. Man kan så altid diskutere, hvordan det er blevet efterfølgende, og hvem skulle gøre hvad, og hvem gjorde absolut ikke noget. Men ikke alt det der politik længere. Vi skal tilbage til grundloven på politik. Det er bedst. Jeg kan godt lige køre rundt her, ikke? Ja, okay. Så kommer vi. Det skal du også en dag. Så bliver det din tur. Det gør det, mand. Har I lavet mig? Så kommer jeg med håndgranaten. Dolly. Et klonet får, man har også gjort det. Nå ja, Dolly, ja. Ja, og mennesker og den slags. Ja. Man har lavet nu, så du kan gro dit eget kød. Ja, det har jeg også, hvor de har lavet det i sådan nogle glas. Jeg siger til dig, når jeg har fundet bønnestagbønnen der, så skal vi have med mig se et træ, der ryger direkte igennem skyen. Det er lidt sjovt, ikke? Fordi vi må være ved at være der nu, efter alt det der, der er sket igennem tiden, og vores DNA er blevet ødelagt og sådan noget. Så det der, det ser jeg jo så bare som, det må være at give plads til nogle større træ. Nu vil jeg videre, for jeg skal se, hvor meget der er fælde. Vi har stadig en del træ. Jamen, så kommer jeg bare igen. Jeg mener kun, jeg er ikke sikker. Okay, ha' en god dag. Jo, lige måde. Ja. Det er jo ikke sådan med det. De har altså fået noget sygdom, de her træer. Det er lidt ligesom der var på et tidspunkt med elmesygen, hvis nogen kunne huske det. Der var også en masse træer, der røg der. Der er sket en masse gennem tiden. Men meget af det her, der ellers er, det er jo noget, der er konstrueret. Altså mange af de planter og buske og sådan noget. Man har hævet noget af det, fordi at helt tilbage i tidens morgen, så var det her jo bare marker. Altså der var jo ikke noget som sådan, og selve Fælleparken, den er engelsk arkitektonisk konstrueret. Hvis nogen skulle være i tvivl. Der har vi lige en bandit der. Jeg kan blive ved, jeg har ikke noget. Kom lidt solsikker. Herop, der har vi endnu et. To, faktisk. Vi har den ene her. Vi kan se, det er ellers også en flot stamme. Og så har vi en fra år tilbage, der står her. Det er egentlig meget godt, at de er i den højde, fordi at, der er nogle insekter, der kan gøre brug af det. Det er der også nogle fugle, der kan. Så det vil i og for sig meget godt. Det kunne tænkes, nu tror jeg, at denne her den er for lav. Men måske i den højde og den der, der kunne man godt tænke sig, der var noget rovfugl, der kunne slå ned. Det har man i hvert fald set andre steder. Så det er jo nok det, der er mulighed. Nu hvor det hele ændrer sig. For dem, der sidder og trykker på knapper og sprøjter med kemikalier, og vi alle sammen bliver et eller andet fuldstændig absurd, hvad ved jeg. Det kan også være, at det bliver positivt. Jeg skal ikke kunne sige det.
Men det er så det, de har pillet her gennem tiden. Og der er blevet lidt mere åbent. Der er kommet noget gennemtræk herinde på det sidste. Og, det er ikke så sjovt. Ja, den der ude. Og skal lige se her. Jeg er ved at få anlagt min minigolf græsplæne. Til glæde for mig må det jo være. Men prøv lige at se der. Det er godt nok lækker. Masser af dejlig nyt græs. Så må man bare gerne venligst passe på det. Til dem, der er hurtige, det er jo så i dag, jeg ved ikke lige, hvad dato det er. Jeg er helt ukoncentreret og har været tidligt op begge morgener nu, grundet det her byggefirma. Men lad nu bare det ligge, og så suser vi videre. Ser godt ud. Follower. Det er dejligt, at man kan det helt afslappet, man kan bare nyde det, man kan lade sig til. Det bedste, inden du ser hjemmefra, det er at slukke, så lad din smartphone ligge. Det er et meget vigtigt råd, også at give videre. Fordi når du er ude i naturen, så er det ligesom det, du skal koncentrere dig om, og ligesom benægte dig selv. I stedet for alt det der trådløs. Det er forstyrrende, og det hjælper altså ikke en pise. Men her har der også været nogle ordentlige træer, som så er blevet fældet. Så har der været noget, som er gået ud, men har været nødsaget til at skulle lave op på det og sætte nyt i, grave det op igen. Så, men her ser det også ud til, at de vil lægge det her rullegræs, som vi så tidligere. Det bliver jo flot, så må man bare bede til det hold. Jeg skal ikke lige helt kunne sige hvorfor, men der er jo nok nogen, som har bedt om det, og så derfor så har man gjort det. Eller de har siddet på et eller andet møde, og så var det de fandt ud af. At så var det lige det, de skulle gøre, inden de skulle gøre så meget andet. Som I nok kan huske, så havde vi en meget tør sommer, en meget varm og en meget tør sommer. Og flere steder rundt omkring i landet, der er vandstanden, den er jo faldet ekstremt. Og jeg tror lige, jeg vil give et lille eksempel på, hvordan vi har det her i København, eller hvordan insekterne og fuglene og fisk og hvad der ellers er. Jeg vil lige se, om det er muligt at zoome ind. Yep. Som I kan se her, der er kommet en ordentlig bred. I kan se, det er næsten helt udtørret dernede. Der er ikke noget vand vejen rundt der. Det er meget sumpet. Og jeg ved ikke, hvad årsagen er, hvorfor man ikke kan forene ligesom de der aspekter. Hvor man ligesom kunne sige, jamen er der så ikke noget andet smart, vi kan gøre ved det her? Kan vi tilføre noget vand fra et andet sted eller noget, så vi kan få det op på normalen, eller skal man bare vente? Så er der også mange, der siger, at vi vil ikke have regn, vi vil bare have sol, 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 og vi skal have flere parasoller og så videre. Ja, efterårsferie og alt det der. Nej. Men er det nu også det, man skal bruge? Altså, skal vi se at bruge noget mere tid på at komme væk fra alt det der, som i tidernes morgen blev bygget op, og som på sin vis var. Og godt nok, sådan som det var bygget op, men som ikke længere er svarende i forhold til hvor vi er i dag. Jeg smutter lige herover på den anden side, hvis I kan med. Sådan der. Svanerne. Og så har vi den her gås, det er lidt sjovt. Den her fantastiske smukke gås. Den blev adopteret, man kan sige, det er den grimme ælling, der blev til en smuk gås. Gåsesvane. Så de der to fantastiske hvide, svane hvide forældre,
Se, der har vi den ene på. Det er en eller anden, du ved. Den er der, den er lige bag. Men der passede de på, på gåsen, fordi gåsen den var blevet udstødt. Nu skal jeg bare se her. Hernede, der har vi en større gåseflok, og faktisk, så tror jeg, talt. Jeg tror, jeg var op på 79 eller sådan 79 gæs i år. Og jeg har aldrig nogensinde oplevet så stor en stigning af gæs. Det kan godt være, der er andre derude, som også har oplevelser omkring at have oplevet flere nye arter, men også i et større antal, end man hidtil har set og har haft. Så er der lige sådan en, skal vi se, en bishøn. En type bishøn. Det kan godt være, den hedder. Tak, fordi jeg finder. Ja, det er fint. Men de ser ud til at kan passe rigtig godt ind i hele det her og hygge sig. Så jeg kan bare ikke mindes det som barn, så derfor skal jeg lige have fundet ud af, hvad det er for en type. Yes. Så smutter vi lige over på den anden side igen. Så kom fisker. Fantastisk fugl. Dem er der altså nogle stykker af herude. Herovre i søen i Fællegang. Der er også nogle nede ved søerne. Det er skiftet lidt fra år til år, hvor de egentlig har været. Og, selvfølgelig føden er jo det vigtigste aspekt for sådan en fugl her. Ingen tvivl om det. Hvor sjovt. Står det her. Men jeg tror lige, at jeg vil smide videre. Alt imens jeg kommer i tanke om et eller andet, der er vigtigt, så er det jo gerne sådan, at der er meget, der er vigtigt. Og du må absolut ikke tale om NATO. Så får du 12 års fængsel. Og hvis du skriver om det eller noget af den stil, så har det sådan, kan vi så ikke kalde det noget andet? Eller kan vi ikke helt holde op med det der pjat? Altså, kan vi så ikke finde på noget andet? I stedet for, at det skal være så afsigtigt stramt. Det er meget stramt. Jamen, så har de fået klar besked. Hvornår er det folket snak, giver de der politikere klar besked, og så siger, prøv at høre, nu gider vi altså ikke det her længere. Fordi I er modbydelige, I er ikke omsorgsfulde på nogen som helst område. Og kærligheden er sådan lidt sat. Skal jeg lige se her. Kommer jeg lidt tættere på. Jeg holder mig på afstand, fordi you never know. Det gør den også. Så ved den besked. Det er det ikke i dag. Wow. Fantastisk, hva'? Ja. Men ja. Ikke nogen fiskekroge? Okay. Hvordan er den at spise en klump eller andet? Den er helt stille. Nå, jeg ved den, så vågner den. Anyway, om lige den fine gås der. Så er det jo sådan, at vi har så meget derude, som er super godt oplysningsarbejde. Som er super godt, som der er rigtig mange mennesker, der har kæmpet for i årevis. Og gjort alt, hvad de kunne, og fortsætter med at oplyse. Men jeg tænker bare lidt med det her NATO-ting. Altså, kan man snart være nogen steder og skrive nogen steder, eller er vi simpelthen for meget inde i alt muligt, bla bla bla. Og hvis vi er påskrevet, kan man sige, den amerikanske stat i forhold til det her lille land Danmark, så må vi jo spørge os selv om, er det noget, vi kan afvikle? Er der nogle områder, hvorpå vi kan afvikle nogle af de der aftaler, som det her lille land ikke har godt for? Og det kan vi faktisk. Vi skal bare være rigtig opmærksomme. Og vi skal være bevidste, og vi skal alle på tilfælde. Fordi det her, det er horribelt, og det her, det er ellers godt, det derovre. Det vil jeg da lige have et billede af os.
Mange af de ting, som man har foretaget, man har lavet, og man har delt og undersøgt og sådan noget, en stor del af det, det er gået i vasken. Man kan sige, det er sådan lidt, tingene, de følger hinanden. Ligesom det der madspild, altså det hele, der hænger sammen. Men jeg tænker lidt som om, man er nået til et punkt nu, hvor at vi kan se alle de der ting, som er hamrende katastrofale, og som ikke er godt for noget, og så er der den krig, der blev udført der, og dem, der skrev under på det, og lavet op på det, og jamen, okay. Vi er jo mere eller mindre bevidste omkring det her, og vi har gjort alt, hvad vi kunne, og vi har støttet, og der har været ekstreme indsamlinger til lande, grundet de her krigsoffer, kan man jo godt sige, som desværre er blevet krigsoffer, grundet at der er sådan en overelite, som styrer det her ting, så det er lige meget, hvad man siger, angående det politiske. Og det ved I jo også. I ved jo godt, at hvis en politiker bliver valgt til at komme ind i ministeriet og bliver minister, jamen så kan han ikke længere føre den politik, som er fra hans parti. De har godt prøvet at komme med nogle ændringer, men der sker ikke rigtig noget, fordi de får besked på, hvad det skal, hvad det ikke skal. Og det er fordi, at det er dronningen, der ansætter og afskeder ministerne. Og længere er den sådan set ikke. Men i rigtig mange år, der har man brugt rigtig meget tid på at sige, at ikke, det er altså ikke dronningen. Det er politikerne. Nej, fordi dronningen virker igennem politikerne. Og dronningen kan ikke straffes. Det siger loven. Så jeg vil lige prøve at vise her. Det er bare... Nu er der temmelig klart, der er ikke lige nogen, der har stået og smidt brød ud. Men hvor lavvandet der egentlig er her. Og se de her gamle træstammer og bjælker eller andet, jeg ved ikke, de hænger. Et eller andet sted må det være fra. På sin vis så virker vandet jo her egentlig meget rent. Men det kræver altså også sit. Der er meget skidt i det fra tid til anden. Og jeg ved, at de der kommunalarbejdere, som er herovre, at de gør et stort stykke arbejde også med at få det renset. Fordi at det skal der også være plads til. Der er nogle små fisker hernede i stimer. Vi ser, om jeg kan bange ind på dem her. Så ikke de stak af. Nu er de stak af der. Nå. Men fisk er her. Jeg så nogle store fisk tidligere på året, eller her i sommer, da det var så varmt. Der var nogle ordentlige karper, eller syder, har det været. Det var bare dejligt, at der er sådan et område her, hvor man kan nyde, man kan sidde, man kan slappe af, man kan... Hvad er natur? Dejligt. Og det er det, vi skal have noget med, det er det, vi skal prøve at forstå. Jeg tror, det var det for nu, fordi bagrunden, der kan jeg høre, nu kan jeg. Jeg tror bare, det var lige det, jeg vil lave. Nu, så tak fordi du tog med, tak fordi du lyttede. Forbliv sund, forbliv positiv, forbliv mundt og sæt i disse tider. Og sidst, men ikke mindst, pas på.